Det kan være svært for unge med epilepsi at skabe sig et selvstændigt voksenliv med uddannelse og job. Men nu er der hjælp på vej. Vi, Professionshøjskolen Absalon og Specialrådgivning om Epilepsi på Philadelphia, er derfor gået sammen i et projekt, hvor vi vil sætte fokus på de unge og deres pårørende og det samarbejde, de har med de professionelle omkring dem. Resultaterne af projektet skal ud til de professionelle og til andre unge med epilepsi for at give dem en bedre start på voksenlivet. Vi glæder os til at komme i gang.